Så tror jeg faktisk godt, vi snart kan til at komme i gang. Først så skal jeg jo lige sige velkommen. Det er så dejligt, I er kommet. Og jeg er jo dronning Ea. Og jeg er dronning af de alfer, der lever i egetræerne. Og jeg er her, fordi jeg skal fortælle jer en historie. En ret fin historie om naturens magi. Fordi der er jo magi overalt ude i naturen. Det er bare ikke altid, vi ser den. For nogle gange er det en lidt langsom magi. Og det er det også i denne her historie. Og måske så tror I ikke på mig, når jeg fortæller jer, at sådan et her lille, bitte ærn kan blive til et stort og mægtigt egetræ, som står ude i skoven. Men det er altså rigtigt nok. Og ham her, ham kender I måske allerede. Det er det lille ærn, og det er jo hans historie, jeg skal fortælle jer. Så vi må hellere se at komme i gang. I kan se herovre, at det lille ærn, han render rundt ude i skoven og er en nysgerrig fyr. Men vi skal lige starte ved den allertidligste begyndelse. Og det gør vi ude i skoven, hvor det lille ærn, han hænger på sin store, stærke egefarsgrene. Han står der, stor og mægtig ude i skoven. En dejlig sommerdag. Fuglene synger, og sommerfuglene flyver rundt, og blomsterne dufter. Og det lille ærn, han hænger der og nyder det i sommervarmen. Og han er lige lidt grønnere og lidt mindre end de andre. Og han er også lige lidt mere nysgerrig. Så han spørger sin far, hvordan kan det være, at du er blevet sådan et stort og mægtigt egetræ? Og hans far smiler til ham og svarer, ja, engang var jeg jo faktisk lige så lille som dig. Og det kan lille ærn slet ikke forstå noget af. Men det er rigtigt nok. Og hans far fortæller ham, at det lille ærn skal ud på en rejse til efteråret. Og til sidst bliver han også et stort egetræ. Men lille ærn forstår ikke, hvad efteråret er. Og han forstår heller ikke alt det der med at vokse til et stort egetræ. Så han glemmer det hurtigt igen. Men dagene går, og det bliver koldere, og bladene ændrer farve fra grøn til brun og falder af. Og lille ærn ændrer også selv farve. Han er ikke længere grøn, nu er han også brun. Og han hænger herude en efterårsdag, og det er lidt af et farligt blæsevejr. Og jeg tror, vi bliver altså lige nødt til, er der nogen, der lige vil hjælpe mig med at lave en efterårsstorm? Tak. Og den der. Vil du holde den anden? Kan I så ikke lige prøve at vise lidt, hvordan det kan suse ude i skoven? Et rigtig stort blæsevejr. Prøv at se. Og så er der også lige lidt blade, der suser rundt i skoven. Ui, så er det fuldstændig ligesom det var efterår. Det kan I godt se. Godt, så tager jeg den lige igen. Tak for det. Nå, men lille ærn, han hænger der og vipper på sin gren. Og lige pludselig, så knækker grenen. Og han falder, og han falder, og falder, og falder ned mod jorden, mens han tænker, åh nej, hvad sker der dog? Og hans far kigger på ham og tænker, nu er hans rejse begyndt. Heldigvis så lander han blødt, for der er en stor bunke blade nede på jorden fra hans fars grene, så han slår sig ikke. Men han bliver hurtigt lidt bekymret, fordi der fiser et lille dyr rundt i skovbunden. Den er rød og har en pjusket hale og har mægtigt travlt med at lave et eller andet. Og det lille ærn tænker, bare den ikke finder mig. Og er der nogen, der ved, hvad det er for et dyr? Ja, men selvfølgelig er det et ærn, det ved I jo. Og prøv lige at se her, jeg har faktisk et lille ærn med, så I kan se det. Så farer den rundt der i skovbunden. Ved I, hvad den laver? Ja, det er rigtigt. Den leder efter ærnene. Og hvad skal den bruge ærnene til? Hvad siger du? Den finder mad om efteråret til igen. Det er fuldstændig rigtigt. Den finder mad om efteråret til at gemme til om vinteren. Så den graver et hul og putter ærnet ned i og dækker det til igen. Fordi lidt ligesom hvis I gemte en madpakke, så kan den finde den igen, når den er sulten om vinteren og få noget mad.
Og heldigvis så finder den ikke alle de ærn, den graver ned. Så ærnet hjælper faktisk også med at plante nye træer. Og det er jo smart. Nå, men tilbage til lille ærn, der ligger dernede under jorden. Med jord op over hovedet, der er helt mørkt. Her kan I se det. Og han er altså en lille smule bekymret for, om han skal ligge dernede under jorden altid. Og I kan se, i mellemtiden, så bliver det vinter. Og vi må nok hellere lige lave lidt vinterstemning, tror jeg. Det blev lidt koldt. Ja, men han ligger altså der og venter og venter og venter. Og bliver en hel del ensom og nok også lidt ked af det. Men så lige pludselig en dag, så sker der noget. Han kan mærke, at jorden omkring ham, den begynder at bevæge sig. Og han tænker, hvad sker der dog? Hvad er det for noget? Og pludselig falder jorden sammen foran ham. Og et lidt sjovt, brunt, sort dyr med en lang snude står lige foran ham. Og det er jo en... Det er jo muldvarpen. Hej, muldvarp. Hej. Hej. Hej med jer. Hej. Nej, Mulle, er du kommet for at hjælpe med at fortælle historien? Ja, det er i hvert fald hej med jer, børn. Nej, fordi det er jo Mulle her, som møder det lille ærn nede i jorden. Og altså, det gør han jo, fordi muldvarper, de lever neden under jorden, hvor de... Og hvad er det, I laver dernede? Vi lever neden under jorden, hvor vi bruger vores grabelapper her til at grave med. Vi graver gange, og så gnasker vi løs i regnorme og insekter og alt muligt, vi finder dernede. Og biller. Ja, og det er I rigtig dygtige til. Ja, og så er det jo heldigt, det var dig, der fandt ham. Fordi at lille ærn endelig mødte en, som han kunne spørge om jeg dog skal være nede i jorden for altid. Ikke også, muldvarp? Jo, nej, det skal du selvfølgelig ikke. Fordi ved I hvad? Til foråret, så sker der nogle helt fantastiske ting for det her lille ærn. Ja, de kommer nemlig op af jorden. Ja, og det var du så sød at fortælle lille ærn, så lille ærn blev helt glad og tryg igen. Og en anden ting var også, at du lovede lille ærn at komme hver dag og holde ham med selskab. Er det ikke også rigtigt? Jo, du kan tro, jeg skal nok holde det med selskab, sådan så det ikke bliver bange. Ja, fordi du er jo sådan en god ven, er du ikke? Jo, jeg er en rigtig god ven. Ja, det er jo bare så dejligt, at du kom. Ja. Men Mulle, det var jo egentlig det, vi skulle fortælle om muldvarpen. Ja. Så tak fordi du kom. Ja, hvad siger du? Ja, det må du undskylde, Mads. Jeg har lidt jord i hovedet. Jeg kan ikke høre, hvad du siger så godt. Tak fordi du kom. Okay. Jamen, hej, Mulle. Jeg kan ikke så godt se noget her. Nej, muldvarper ser ikke så godt. Men kan I have det godt, børn? Hej, hej. Hej, Mulle. Nå, ja, men det var da dejligt, at muldvarpen kunne komme og hjælpe med at fortælle. Og det var jo også rigtig dejligt for lille ærn, at han fik en ven, mens han stadig lå i jorden og ventede. Og så, i mellemtiden, så skiftede årstiden fra vinter til forår. Og det kunne lille ærn jo ikke se, fordi han stadigvæk var nede i jorden, men han kunne godt mærke det. Han kunne mærke, at jorden begyndte at blive lunere. Og så havde han også en sjov fornemmelse i kroppen. Det var som om, det kriblede og krablede og kildede over det hele. Og lige pludselig havde han det som om, han skulle sprække. Og det skulle han. Han sprækkede faktisk. Prøv at se. Hernede. Og ud af ham snodede sig en lille, fin, hvid spire. Og den voksede. Og lille ærn kiggede på den. Og han blev så glad. Det var det fineste, han nogensinde havde set. Og som dagene gik, voksede spiren sig større og større, og den ville op. Og pludselig så kunne lille ærn mærke, at han måtte forlade sin gamle ærnskal. Han måtte kravle ud af skallen og ind i spiren. Han var spiren. Og han bevægede sig op igennem jorden, lige indtil den dejligste dag, solskinsdag, hvor han brød
jordens overflade, og endelig kunne strække sig og nyde solen og fuglene og se sin kærlige egefamilie, som stod og tog venligt imod ham. Og han blev så lykkelig, fordi at han bare endelig var blevet fri. Så han strakte sig alt, hvad han overhovedet kunne, og pludselig, puff, puff, havde han 2 små, fine blade. Og så forstod han, hvordan det kunne være, at et lille ærn kunne gå hen og blive til et stort egetræ. Fordi han var ikke noget ærn længere. Han var ikke nogen spire længere. Nej, han var sit eget lille træ. Og så vidste lille ærn, at det hele nok skulle gå, og at han en dag ville blive lige så stor, som hans far havde lovet. Så dagene gik, og årene gik. Faktisk så gik der mange år, før at lille ærn til sidst så sådan der ud, stor og stærk, og stod ude i skoven og gav ly til både dyr og mennesker. Det kunne for eksempel være ærn, der kom for at hente ærn eller skovskader, og måske en lille spætte, der kom for at finde sig en bille under barken. Det kunne også være mennesker, der var på skovtur og sad og spiste deres mad, og sad og kiggede op på det store, fine træ og tænkte, kan jeg vide, hvad du ville fortælle, hvis du kunne tale? Og så ville han nok fortælle den historie, som jeg lige har fortalt jer. En anden ting er også, at hvis I en dag er ude i skoven, så kan det jo være, at I ser et egetræ. Og hvis I kigger godt efter, så kan I se, at bladene de ligesom lidt ligner. Jeg synes, de lidt ligner en sjov vinkehånd. Så kan I jo lige vinke til træet, og så ved I har vinket til et egetræ. Og så kan I jo lige kigge efter, om der måske hænger små ærn på grenene. Og så ved I, hvordan det hele går til fra ærn til egetræ. Og måske er det selveste lille ærn, I vinker til. Og det var historien om det lille ærn. Og det var så dejligt, I kom for at høre det. Så tak for det.